Mazda har udviklet en helt ny platform til sine nye træer, og med stor succes. Træerne er en af de bilnyheder i år, jeg er mest begejstret for. Derfor tror jeg også, at jeg kan blive det for denne udgave. Og det er den hævede crossover-variant, der hedder CX-30. Og den er netop kommet til Danmark. Jeg forventer mig meget af den, og det gør Mazda faktisk også. Ikke bare en lille smule, men at det her skal blive deres bedst sælgende bil i Danmark. Og med de her store forventninger, så skal vi lige se nærmere på den. Og den variant, jeg har taget med, det er med benzinmotoren med 122 hestekræfter, manuel gearkasse og så topniveauet, som hedder Cosmo. Der får man blandt andet elektrisk styret bagklap, som man ikke kan få i 3'eren. Men altså, lad os kigge nærmere på den, fordi der er store forskelle på den og så den almindelige 3'er. Problemet med den nye Mazda 3 for mange danskere, det er, at den er for lille til at være en familiebil. Når jeg kigger i brochuren her, så er der nogle ting, der får mig til at sige, at CX-30, den burde nok kunne fungere som familiebil. Bagagerummet, det er nemlig forstørret. Så det rummer nu 430 liter, og det er ca. 80 liter mere, end det er i 3'eren. Og som sagt, så er der altså elektrisk bagklap, og den får man med på 2 ud af 3 udstyrsniveauer. Og så er der bagsædet. Det er også noget, jeg har et problem med i den almindelige 3'er. Og på trods af, at der også står her i brochuren, at CX-30 faktisk er kortere end 3'eren, så er der mere anvendelig plads herinde på bagsædet. Når jeg sætter mig ind, så slår jeg ikke hovedet imod noget, og jeg har klart bedre loftshøjde, end jeg har i 3'eren. Pladsen til knæene, den er også okay. Den er ikke fremragende, men den er udmærket. Så derfor vil CX-30 i højere grad kunne fungere som familien Danmarks eneste bil. Noget af det, der rigtig har fået mig til at falde for den nye Mazda 3, det er indretningen af førerpladsen og interiøret generelt. Kvaliteten er på et niveau, som stort set ingen konkurrent kan følge. Det her, det er premium, hvis der er noget, der er. Og i forhold til 3'eren, så har CX-30'eren fået lidt forskel heroppe på panelet, men ikke noget, der sådan er værd rigtigt at tale om. Det er nogle små designmæssige forskelle og lidt med farverne hernede. Og det Mazda er gået meget op i, det er ergonomien, og jeg sidder fremragende i de her sæder, og jeg sidder helt perfekt i forhold til at sidde bag rattet. Og så sidder jeg jo selvfølgelig lidt højere, end jeg gør i 3'eren. Udstyrsniveauet, det er direkte fremragende på alle udgaver af den nye CX-30. Og udover den her elektrisk styrede bagklap, så er der også navigation, og der er en stor infotainment-system, og der er alt i sikkerhedsudstyr. Og her i topmodellen, så er der selvfølgelig også ting som lædersæder. Så alt i alt, så er CX-30 rigtig, rigtig fornemt indrettet, selvom den så ikke er den mest rummelige i klassen. Den her første korte tur i den nye CX-30, den gør det også umiddelbart klart, at det her, det er ikke en bil, der lægger sig meget langt fra det ophav, den kommer fra. At køre CX-30, det er på mange måder som at køre Mazda 3. Og det vil sige, at enhver lille bevægelse med rattet, jamen den gør også, at man kommer nemt rundt, og der simpelthen bliver justeret på retningen. Altså med følelse, og samtidig med, at man føler, at det virkelig sådan, det foregår bare på en rar måde. Og selvom det her så er topmodel med nogle ret store hjul, så er komforten også helt okay. På de her bump, der kan man godt mærke, at det ikke er de mindste hjul, vi kører på. Men på glat vej, og også selv når der er lidt huller i det, jamen, så fungerer det også rigtig godt. Og Mazda er blevet gode til at støjisolere biler. Det har været et stort problem tidligere, det er det ikke mere. Nu har Mazda fået styr på, at biler ikke skal larme, fordi det er noget af det mest anstrengende, når man kører langt. Og det gør den altså ikke mere. Og hvordan kører den så ellers? Jo, jeg kan selvfølgelig godt mærke, at CX-30 er lidt højere end 3'eren den er. Det er klart, at det skal koste noget, når man sidder højere, både på køreegenskaberne og så på den generelle opførsel. Jeg kommer ikke ud på de helt små veje og får kørt rigtig i dybden den her gang. Det skal jeg nok komme til senere, når jeg får en af dem til en regulær test. Men jeg kan godt mærke, at den i svingene, ja, der skal den selvfølgelig lægge sig lidt mere ned, fordi der er jo bare mere højde på den her bil. Men det jeg egentlig vil sige og konkludere omkring køreegenskaberne, det er, at det her også som Mazda 3, en bil, der kører lækkert, som man bare bliver fornøjet over at køre i. Og så er jeg så også glad for, at lige præcis den her version, jeg kører i, jamen den har jo så heldigvis en manuel gearkasse. Fordi var jeg ude at køre i CX-30'eren med den her 2 liters benzinmotor med automatgearkassen med 6 trin,
så vil jeg få en dårlig oplevelse. Det er jeg ret sikker på, fordi det har jeg, når jeg kører rundt i Mazda 3 med netop den kombination. Det fungerer simpelthen ikke ret godt med den her ret momentsvage motor og så den efterhånden gamle gearkasse. Men den her manuelle gearkasse, den er altså direkte fremragende. Jeg kan virkelig, virkelig lægge hvert et gear ind, uden det mindste problem. Jeg føler altid, hvor det er, jeg skal hen. Den er stram, uden at være for stram, og der er korte skift. Og så er der jo selve motoren, den her, ja, som jeg sagde, ret momentsvage benzinmotor. Men sammen med den her gearkasse, så får man faktisk det bedste ud af den her 2 liters motor. Og der er kræfter nok til, at man kan begå sig i langt de fleste tilfælde. Alternativerne, det bliver jo så en dieselmotor på 1,8 liter, eller den nye Skyactiv X-motor med 181 hestekræfter. Priserne, de starter på 275.000, og det vil sige, at vi faktisk kun er 20.000 kroner over Mazda 3'eren. Og for den anvendelighed, man får ved at have en mere rummelig bil, jamen, der er de 20.000 givet virkelig godt ud. Og derfor vil jeg også sådan på den første umiddelbare konklusion her sige, at Mazda har gjort et fremragende stykke arbejde med sin nye crossover.